Vi skal se på en eksamensopgave fra 2011, som handler om matrixligninger. Og vi får givet tre matricer, A, B og C, som vi står heroppe. Og så skal vi finde matrix X, hvor eller som løser følgende ligning. Og ligningen ser ud på følgende måde. Det er A gange X plus C, der skal være lig med B, og så gange X. Og lige til at starte med, så kan vi egentlig bare prøve at flytte lidt rundt på det her og se, om vi kan få den til at stå på en pænere måde. Så alle de ting, der indeholder X, ryger over på den ene side, og alt det andet ryger over på den anden side. Så nu har vi A gange X plus B gange X, og så lige minus C. Fordi der var lige noget med fortegn her. Så der. Vi tager den her over og flytter over på den her side. Det skifter fortegn. Den her ryger også over på den anden side og skifter også fortegn. Det er de to minuser. Og så kan vi prøve at sætte det her sammen. Da det hele er linært, så kan vi skrive det sådan her, at a minus b gange med x. Jeg kan lige vise, at x er en vektor. Eller det ved vi faktisk ikke, om den er. Nej, lad den bare stå sådan der. Skal være lige med minus c. Og så hvis vi skal kunne bestemme x entydigt, så skal den her kunne inverteres. Det ved vi ikke helt, om det er tilfældet, så vi skal lige tjekke det. Og hvis den kan det, så kan vi gange den inverteret på begge sider. Det er så det, jeg gør her. Sådan der. Og når vi har to en inverteret matrix, der bliver ganget med den ikke inverteret, så går de ud med hinanden, og så ender vi med at have x lige med, og så følgende udtryk. Og der har jeg skrevet forkert herop. Det var hele matricen, der skulle i minus første, og ikke kun b. Og så skal vi gange c på, og så har vi et udtryk for x, og så er det en, der ellers bare med at finde ud af, hvordan x ser ud. Og den del skulle være til at gå til. Men Mathematica kan heldigvis hjælpe os med noget sådan. Så først skal vi lige have tastet matricen ind. Og som så vanligt, så er det jo alle de her kantede parenteser. Eller superparenteser, vi skal have fat i. Og lige for at tjekke, at vi har tastet det rigtigt ind, så lige med at få gjort det der. Så har vi matrix 2. Godt. Vi kan lige tjekke den første, så rigtigt ud. Det gør den anden også. Og så mangler vi C. Og så får jeg vide, at C må jeg ikke kalde den, fordi den er beskyttet. Så jeg bruger CC i stedet for. Men den kommer også hele vejen igennem. Og så mangler jeg egentlig bare at indtaste den her værdi for x med minus, og så inverse af a minus b, og den skal så ganges med c, og så får vi en værdi her. Den skal jeg lige have sat op på matrix form, så vi har en chance for at se, hvordan den ser ud.
ikke helt med til, fordi jeg havde skrevet et enkelt C herover, der skulle egentlig stå to C'er. Og så får jeg et udtryk for min matrix X her, og den mangler egentlig bare at flytte over i opgaven. Og så er det så på denne måde findes x til, og så kan jeg så sige 9, 7, minus 14, minus 13, 10 og 19,5. Og så har vi løst opgaven.